Ja, skal vi kigge på mit nye main kabinet. Det er iCade, som jeg købte på nettet til billige penge. Det her, det er produktet af en april snart, som gadgetsiden ThinkGeek lavede for nogle år siden, hvor man kunne se, at de havde taget en iPad ned, og så kunne man spille alle arcade-klassikerne. Men det var der så et firma, som gjorde alvor af og udgav en serie af kabinetter. Det her, det er Limited Edition, og forskellen er, at den har det samme side-out som den i april snart. Den anden version, den har noget rødt side-out, sådan en stor stjerne, gul stjerne, sådan en rød og gul side-out. Men ellers så knapperne og det er det samme. Og jeg kan selvfølgelig ikke lade være med at ikke modde sådan noget her. Så jeg har moddet den sådan, at den er, som jeg gerne vil have det. Hvis man lige skal sige først, så virker den på den måde, at jeg har en iPad 2. Og så slår man Bluetooth til, og så inde i kontrollen her, der er der Bluetooth-sender. Så man kan pære dem op, sådan at controlsene virker med markedet. Så det jeg gjorde, det var, at jeg jailbreakede min iPad 2, installerede main, iMain for all, tror jeg den hedder. Og den kører egentlig Windows main version 0.139. Så den er fra 2010, tror jeg. Installerede tromsene, og så kørte det bare. Men der er lidt med knap layoutet. Der er 8 knapper på, hvilket jeg synes er alt for meget. Så jeg har reduceret det til 4. Og jeg vil hovedsageligt spille vertikale spil, fordi det passer bedst i en kabinet, det ser bedst ud, får det største skærmbillede. Så man bruger faktisk højst 3 knapper. Så den her knap, den er bare ekstra. Og så har jeg valgt at skifte knapperne. Jeg fandt nogle knapper, som ikke laver noget larm, som hedder Gold Leaf Switches, som man kan købe på Unimark. De har samme form som, altså de har concave, ligesom klassiske hub-knapper. Men de har ikke nogen microswitch, sådan en cherry switch, ligesom man kender det. Knapperne man sad i her, klikker meget højt, har den her standard cherry. Dem her har jeg ikke, så dem her de føles faktisk lidt. De har, altså de føles ligesom, når man mærker på dem, ligesom en klassisk hub-knap. Men indeni, og når man trykker på dem, de skal heller ikke trykkes helt i bunden for at aktivere, så de virker faktisk ligesom japanske knapper. Og hårdheden minder faktisk rigtig meget om Sanitsu-knapper. Så det er egentlig en Sanitsu-knap med concave classic look. Og så har jeg skiftet Bolton op til en klar rød. Fordi da jeg købte den, så var der en rød, solid rød balltop med, men gevinden indeni var ødelagt, så jeg var nødt til at sætte den her på i stedet for en sort bobbletop, indtil jeg fik købt noget nyt. Og så har jeg sat en ekstra knap i hernede for neden, og det er fordi, for at man kan pære den op, for at den kan kommunikere med iPad'en, så skulle du holde de her 4 nederste knapper inde, og den øverste, altså knap nummer 4, holder dem inde på samme tid, så blinker lyset hernede, og så kan iPad'en finde dem. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har flyttet nederste række op for oven. Så nu for at tænde dem, så skal man holde de her 4 nede, men så mangler den her knap, så den har jeg flyttet hernede. Så funktionen er der stadigvæk. Og så har jeg ført, altså for at åbne menuen, så skulle man trykke, altså inde i main, så man kan ændre på knapper og dip switches, så skulle man trykke de her to knapper samtidig. Nu har jeg flyttet den her op, så mangler det egentlig den her op. Den har jeg også flyttet hernede. Det vil sige, at begge de her knapper har jeg flyttet ned som en knap hernede. Så når jeg trykker de her to, så får jeg menuen frem. Og når jeg trykker alle 4 af den der, så kan jeg pære den op med enheden. Og så når man er inde i spillet her, så har jeg så sat det op sådan, at det er knap 1, 2 og 3, 4. Og så har jeg gjort, at den her, det er credit, og så knap nummer 1 fungerer også som start. Så lad os prøve at teste dyret. Et klik.
og startknappen. Og så i 1942 her, der bruger man så kun to knapper. En til at skyde og en til at loop med. Men det fungerer egentlig meget godt. Det er ikke alle spil, der kører lige godt på den her version af Name på iPad'en. Jeg har lagt mærke til, at spillet som Raiden og Raiden Fighters kører fantastisk dårligt på. Men faktisk alle spil fra før 90, mellem undtagelser, alle Neo Geo-spillene kører 100%. Og CBS 2, altså fra Capcom, sådan noget Street Fighter og Pro Gear og sådan noget, kører også rigtig godt. Men det er ikke spil, som jeg har på min maskine, fordi jeg har valgt at kun have spillet fra før 1990 på, og kun vertikale spil. Så det er alle klassikerne, og så lidt ekstra. For eksempel fra 1987, der har jeg Contra, som er lidt nyere end Golden Era. Men det fungerer faktisk rigtig godt, altså responstiden er god. Det er ikke sådan, at man føler, at der er lags i controls i forhold til det, der sker på skærmen. Men ja, det er min nye MM-kabinet. Rigtig nemt at have med. Det fylder ikke så meget. Hvad er det? 35 cm bred, måske 40 cm høj og 30 cm dyb. Og så har man sådan en 10,1 tommer skærm herinde med main. Og så har man ikke givet at bruge den mere, så kan man jo bare tage den ud og så bruge den som en almindelig iPad, ligesom man normalt gør, når man sidder og surfer i sofaen, eller børnene skal spille eller andet børnespiller på, sådan Angry Birds eller et eller andet. Så en god lille løsning, også når, især når sådan, man skal have med steder hen, så er det rigtig nemt. Så det er min iCade, min nye main-kabinet. Tak fordi I kiggede med.